Hej og velkommen til 2Q&A Tutorials. Mit navn er Asger, og i dag skal vi tage et kig på, hvordan man kan bygge et lille fantasyhus. Det er en lidt mindre version af det forrige fantasyhus, jeg lavede, men der er dog stadig plads nok til, at man kan have alle sine ting oppe i de øvre etager, skal lige understreges. Men hvad venter på? Lad os få taget hul på den tutorial. Godt, så lad os tage hul på den tutorial. Vi vil starte sådan med skelettet på bygningen, og det indbefatter så, at vi vil sætte 1, 2, 3 og 4 stone break blocks. Og der er 3 blocks mellem hver af dem, så det skal lige have i mente. Det næste skridt, vi så er i gang med, det er simpelthen at sætte 2 yderligere stone breaks på vores bygning. Sådan her. Vi kan faktisk også gå til 3, hvis det er. Hvad vi så vil gøre, det er, at vi vil tage fat i Oakwood og sætte det ind imellem stolperne, så de forbindes. Sådan her. Så synes jeg egentlig, at vi skal gå i gang med at lave... jeg synes egentlig, vi skal starte med at lave selve... hvad kan man sige? Væggen. Så det vi gør, det er, at vi laver et... vi sætter dem ind her imellem, som I kan se. At vi har dem ligesom en blok inden, hvis det giver mening. Så det gør vi hele vejen rundt, sådan her. Og I får et meget lille lokale hernede i starten. Det skal altså lige siges. Men at... om på, der er der masser af plads. Nå, men vi skal videre til næste skridt, og det er simpelthen at sætte græs, og så skal vi have omvendte stairs på hver sin side, sådan her. Jeg tror bare, jeg starter med at lave en side færdig først. Ja, så skal vi have fat i en cobblestone stairs, som vi vil sætte omvendt på hver side af hjørnet. Så skal vi have fat i en stair, som bare sidder normalt sådan imellem de her to. Og så lige for at lukke det her af, der skal vi lige over og have fat i en wooden trapdoor. Og så til vindue, der er det jo op til en selv, hvad man er til. Hvilke materialer osv. Jeg har valgt at gå med gray stained glasspane for mine byggerier her. Også på mit, jeg har nogle fantasy hus deroppe også. Og så lige til sidst, på den første etage, der kan vi lige sætte cobblestone. Ved du hvad, rent faktisk, så kan vi også lige få sat os nogle stolper, sådan her. Så vi sætter dem ud for vores stone brick. Vi sætter omvendte wood slabs på hver sin side. Så skal vi have en knap på. Og så kan vi slutte af med at, jeg tror lige jeg fjerner ting i min inventory. Så kan vi slutte af med at tage stone brick stairs og cobblestone stairs. Så cobblestone stairsene vil vi sætte ligesom der, hvor trapdoorsen slutter. Og vores stone brick stairs vil vi sætte på toppen, sådan her. Nu er det faktisk sådan, at det lige her, der kan man nemlig se igennem, og det ønsker vi ikke rigtigt. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan sætte træ på denne vis, sådan her. Okay, så det er egentlig sådan, at man laver en væg herinde på det her hus, vi nu er i gang med at lave. Så det, jeg beder jer om nu, det er egentlig at gentage det hele vejen rundt, hvis I forstår her. Så der, ja, og håber I forstår. Vi ses. Okay, udmærket. Jeg vil lige vise jer, hvordan man laver selve døren, fordi den er jo lidt anderledes, kan I jo nok se. Altså, man kan ligesom ikke komme igennem, når der er græs der. Så det, vi vil gøre, det er, at vi egentlig bare vil lave de her stolper, som jeg vil lave normalt før. Der er faktisk ikke rigtig nogen forskel der. Men det bliver anderledes, når vi nu skal ned og skal lave siderne, hvis I forstår. Så lad os lige prøve at kigge på det. Så vi starter med at sætte fence, der hvor vi normalt vil sætte det. Og det samme gælder også vores stairs, som vi vil sætte omvendt. Så skal vi lige have fat i cobblestone stairs, og så er det sidste, vi egentlig bare skal gøre, det er at sætte en almindelig stair der, og så lige tre på toppen. I kan nok se, at det her det er et meget lille lokal, og man kan ikke have et hus herinde. Og som jeg nævnte før, jamen, så er det simpelthen heroppe, at the magic happens. Så man kan jo... det er ikke et design, som er særligt sådan interiorvenligt, men... men det er simpelthen sådan, man gør. Jeg skal lige gøre det her til cobblestone også, fordi man kan ikke gå op ad trapper. Men heroppe der skulle der ellers være fin nok plads til, at man kan have diverse. Er ikke så meget plads, men det tror jeg da ikke, man forventer fra sådan her byggeri. Nå, men nu skal vi videre til næste etage på vores byggeri. Så vi starter med at sætte omvendte stairs her. Det skal vi huske at gøre, fordi... det glemmer vi bare, fordi det var en gang her. Nå, vi skal i gang. Så vi starter med at sætte en plank i midten her. Så skal vi have white stained clay i hver sin side. Vi sætter oakwood planks og trapdoors på toppen her. Eller foran. Så skal vi have glass panes. Og så skal vi lige have en cobblestone block heroppe. Man behøver ikke at bruge en cobblestone block. Jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte den. Men det kan ikke ses alligevel. Det er kun, når man kigger hernede fra, man kan.
Så det kan I jo selv bedømme. Jeg tænkte bare, at det materiale er let at få fat i. Så skal I så på omvendte cobblestone stairs, omover jeres trapdoors, og skal I putte en oakwood stair i midten her. Så skal jeg faktisk lige over have fat i nogle af de her blocks, for dem har jeg ikke lige sat i mit inventory. Så der sætter vi slabs her, og så sætter vi cobblestone slab i midten. Så skal vi have fat i to wisting clay, som vi vil fortsætte op herfra. Så skal vi have fat i en oakwood plank, og så laver vi egentlig nogle af det samme vindue, som vi har lavet hernede. Bare uden vores trapdoors, fordi der står stairs i vejen. Og så lige for at sætte pringer ud, så skal vi have fat i en oakwood block, som vi vil sætte ind imellem. Sådan der. Og der skal ikke være noget på hver sin side, for der skal nemlig være tag. Så det er egentlig sådan, det gørs. Og jeg kan jo bede om at gentage det på de andre sider. Tak. Okay, udmærket. Skal vi lige lave fly around, så I kan se, hvad der sker her. Kan I følge med? Godt nok. Vi vil gå videre til næste skridt, og det er egentlig, det kunne man godt have taget med før, men det er egentlig bare at sætte tre oakwood blocks på hver sin side, sådan her. Jeg tror bare, jeg vil lave en side, fordi det er så et fuldkommen symmetrisk byggeri på alle tænkelige vinkler. Håber, I kan lide det forresten. Det kan I jo gå ned og skrive en kommentar. Men i hvert fald, så vil vi hoppe videre og lave selve sådan rammen for taget nu. Vi er faktisk kommet så langt. Så vi skal starte med at sætte en omvendt stær her på hver sin side. Fordi taget bliver meget tyndt, hvis man ikke bruger det. Jeg tror også lige, jeg vil sætte oakwood her. I skal jo egentlig gentage det her meget rundt, skal I jo tænke på. Men i hvert fald, så vil vi sætte omvendt stairs. Vi vil sætte en stone brick block. En stone brick block. Og så skal vi have fat i en stair heroppe. På den her måde. Undskyld. Godt nok. Så skal vi så skal jeg lige se en gang her. Så skal vi have fat i en block her. Og en nu skal jeg nok bare holde det simpelt for mig selv her. Vi sætter om en block her. Og vi sætter om en block her. Så skal vi så sætte to stone bricks på toppen af hinanden, sådan her. Så skal vi have en stær, og så skal vi sætte omvendte stærs ud fra den blok, hvor vi har oakwood. Her, kan I se. Godt nok, så skal vi have fat i stone bricks. Sæt sådan her. Og så skal vi have en omvendt stær. En blok. En omvendt stær, og så skal vi have tre slabs, sådan her. Kan I se, hvordan det sidder nu? Jeg håber, I forstår. I hvert fald. Og jeg synes lige, at vi for god ordens skyld skal prøve at lave det på en anden side, så I kan se, hvordan at overgangen er her. Vi venter med at sætte tre, for det kan vi vente med til sidst. I hvert fald så skal vi nu have fat i en blok. Vi skal egentlig lave det på samme måde, så vi sætter så sådan her. Jeg tror lige, at vi tager en bid med der, så vi kan hjælpe os selv på den måde. Så vi vil sætte omvendt stær, så vi sætter to blocks. Sådan her. Og så en stær. Åh, undskyld. Wow, kan bare slække arm i dag. Sætter vi om en stairs, sætter vi en blok. To blocks af cobblestone på hver sin side, men den skal kun være en høj. Og det er stone bricks forresten. Så skal vi have stairs. Så skal vi have om en stair. En blok, en stair. Og så skal vi have tre slabs. Og så lige til sidst putter vi en stone brick. Godt nok. Jeg håber, I begynder at forstå det, hvordan man skal lave det. Hvordan det kører rundt her. Men jeg vil helst ikke... Jeg tænker, at I er i stand til at skippe det. Eller til at udføre det på de andre sider. Det håber jeg. Super. Det var udmærket, at det kunne lade sig gøre. Jeg vil gerne lige understrege noget omkring den her video, fordi den er måske lidt for hastet at se på. Men det skyldes altså simpelthen, at jeg laver den her video i sidste øjeblik, og mine forældre, de er i gang med at sleep. De skal i gang med at sleep lige om meget få minutter. Så jeg prøver simpelthen at skynde mig igennem den her video, for at kunne nå og lægge den op til... rigtig tid. Godt nok. Så jeg fik lige lavet mig her, vores stykke. Så de forbindes, I kan se her, hvordan at det skal udføres. Der har jeg simpelthen en illustration af det. Vi kan faktisk bruge blocks her, hvis det er. Hvis man er af den type. Det er måske lidt lettere at bruge end bare slabs, fordi slabs, så skal man crafte osv. Godt. Så I kan se, hvordan at det skal udføres her. Vi har en blok, vi har en slab, og så har vi en blok. Altså det er ligesom en trappe ned, kan I forestille jer. Nå, men nu skal vi ind i gang med at lave selve taget, som består af spruce wood planks her. Jeg vil lige prøve at rode lidt op, så det er lettere at se. Så det første vi vil gøre, det er at vi tager en blok. Vi tager en stær, og så kan vi sætte to blocks ud for vores for det næste lag bagved, kan I sige. Kan man sige. Så skal vi have to blocks her. Sådan her. Så skal vi have en slab, som skal sådan være ind imellem her i det her hjørne. Og vi kan egentlig også lige til os selv at sætte blocks på den her måde. Sådan der. Efter det, så skal vi nu sætte en slab. Så skal vi have en slab her, og så skal vi have en slab her. Godt nok. Og det er egentlig sådan, at man laver taget på den her bygning.
Skal jeg lige for god ordens skyld prøve at vise det her også? Bare så I er fuldkommen med. Så vi kan starte med her med at sætte to blocks. Så kan vi tage en slab. Og en slab. Og så hernede, der skal vi have en blok. Sådan der. Nu tager vi en omvendt faktisk. Så kan vi tage nogle blocks, som følger ind med her. Så kan vi sætte to blocks på den her måde. Og så lige luk, så man kan kigge ned af her. Og så skal vi til sidst have en blok og en stær. Og den skal faktisk pege en særlig vej. Den skal nemlig pege den her vej. Og grunden til det, det er simpelthen, at indgangen er her. Så giver det bedre mening, at den sådan peger ind af. Og det er også noget, jeg heller ikke rigtig har fulgt op på med mit byggeri her. Det er simpelthen, fordi jeg bare copy-paster det med WordEdit. Det går meget hurtigere, hvis man har det. Det kan jeg anbefale. Så ja, det skal egentlig bare gentages på de andre sider, og så er man faktisk good to go. Perfekt. Det lykkedes simpelthen at få lavet den her tutorial på kort tid nok til, at mine forældre ikke var begyndt at larme. Det er sådan, at de skal i gang med at sleep vores gang her, så er det, at det begyndte at larme. Og det havde jeg ikke lyst til at udsætte jer for. Så jeg prøvede faktisk at få det igennem her, før det skete. Men jeg vil samtidig også prøve at gøre det pædagogisk nok til, at I stadig kunne følge med. Så der har I det egentlig. Nå, men I kan jo selv sidde og lege med interior, som I har lyst til. For tutorialen er i hvert fald færdig nu. Så tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag.